Nå, baby. Det blev tid til at reagere på... Shit. Det blev tid til at reagere på min prediction for hele Champions League-sæsonen her 2022-2023, som vi reagerede på for... ja, det er ikke et år siden, jo vel? Det er jo... Ja, det er jo august. Det er jo august, vi lavede den jo. Så det er næsten et år siden, baby, ikke? Så lad os bare springe ud i det. Og jeg tænker, at vi ser den ikke med lyd på, fordi vi skal se den med lyd på, så, ja, så bliver det lidt for langt, du ved. Jeg er virkelig langsom, når jeg skal reagere på sådan noget der, du ved, ikke? Så nu ser vi det bare, og vi ser, hvad jeg har prediktet, og så kommenterer vi lidt på det, ikke? Det bliver lidt skuffet, du ved, ikke? Og hvis man selvfølgelig er professionel, så kommer det jo op på skærmen og så videre, du ved, ikke? Jeg prediktede 1 denne sæson, så blev de 5'er, og jeg prediktede 13, og så blev de rykket de ned og så videre. Det er, hvis man er professionel. Men jeg er jo ikke professionel YouTuber, gæd, vel? Så det gør vi ikke, vel? Her er vi. Der er United-trøjen på her, ikke? Bob, det er den gamle United-trøje på hernede. Og her er den nye. Det er Anthony-trøjen. Der har vi ikke på så tit. Og det er fordi, det har været pissehamrende koldt. Men nu kommer vi ind i en varme periode. Og så bliver det hver dag med forskellige fodboldtrøjer. Jeg har før fodboldtrøjer og meget af det, ikke? Jeg undskylder lidt, at den knirker den her stol her. Men vi springer ud i det bagved, ikke? Godt. Og jeg har lige snydt lidt. Jeg har lige skibet frem til det første hold, som jeg har set på her, ikke? Det første hold, som vi har fundet, ikke? Og vi kommer ikke til at høre lyden, for hvis vi hører lyden, så hvis vi kommer til at høre, hvad jeg siger, så kommer det til at tage en time eller to timer, og det tænker jeg, det skal videoen ikke være, vel? Lad os starte med det første hold, ikke? Okay. Jeg starter med Aston Villa på 7. pladsen. Gør jeg det? Gør jeg virkelig det? Eller tager jeg dem ned? Skal vi se, hvad jeg siger? Den er god nok. Aston Villa 7. Okay. Jeg siger Aston Villa 7. Og Aston Villa slutter på 7. pladsen. Holy fuck, det er løgn. Holy fuck, det er løgn. Det er løgn. Aston Villa 7. Det er jo for sindssygt. Prøv at se hernede. Aston Villa 7. Nej. Det er løgn. Det er løgn, babe. Holy shit. Det var altså... Jeg er oraklet jo. Aston Villa 7. Okay, vi tager lidt frem og tilbage her. Jeg siger Aston Villa 7. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Holy shit, man. Okay. Lad os lige køre lidt videre. Lad os se om... Ja, jeg siger Aston Villa 7. Shit, hvor er det godt. Jeg vil køre hvorfor. Det går ikke. Altså, så tager det 100 år. Vel? Okay, lad os skifte videre. Nej, hvad? Jeg siger Aston Villa ikke bliver 7. Ej, det er jo en katastrofe. Det er jo ikke rigtigt, jo. Okay. Jeg siger Aston Villa... Det betyder, at jeg prædikter 8 her. Okay, så jeg siger Aston Villa 8. Okay. Jeg siger Aston Villa 8, babe. Okay. Så det var tæt på, ikke? Ja, så det var tæt på, ikke? Det var 1 point for 8. Ikke? 1 point for 8 her, ikke? 1 point for 8. pladsen. Så det var godkendt. Den godkendt, ikke? Godkendt, ikke? Og så har jeg taget Bournemouth... på 18. og 19. eller 20. pladsen. Bournemouth til rykket. Der er nogen, der har softball for Bournemouth, ikke? Og Bournemouth blev 15. De blev 5 point fra nedrykningsstregen. Så det vil jeg lige vil sige, det er okay. Det kan være svært at predikte det. Det kan være svært at predikte, ikke? Okay. Så Bournemouth til at rykke ned. Og hvad har vi så? Brighton på 7. pladsen. Jeg predikter Brighton på 7. pladsen. Og i gamle dage, der var vi Pepsi Max. Men det gør vi ikke mere. Nu drikker vi altså... nu drikker vi, hvad hedder det, glas vand. Det er altid mærkeligt at se sig selv et år siden. Hvem fanden er jeg, du ved, ikke? Nå, baby. Brighton på... 7. pladsen, ikke? Og lad os lige se, om jeg skifter mening. Du ved, det kan jo godt være, at jeg lige skifter mening. Jeg rykker den ned. Nej, hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Nej. Jeg siger Brighton på 9. pladsen. Nej. Brighton på 9. pladsen, babe. Brighton på 9. pladsen, og Brighton sluttede på 7. pladsen. Så en forholdsvis stor hjernebødning, men okay. Der er altså de 3 point, der skiller dem fra 9. pladsen. Så det vil jeg lige vil sige er godkendt. Aston Villa godkendt, Brighton godkendt. Det er 3 point, babe. Det er 3 point, der skiller dem fra 9. pladsen. Så det vil jeg sige, den er godkendt. Den er godkendt, ikke? Brighton på 9. pladsen. Og Fulham har jeg til, at de bliver oppe. Jeg har sat den mellem 16 og 17. Mellem 16 og 17 Fulham, og lad os se den. Fulham sluttede som nummer 11. Eller som nummer 10. Godkendt sæson af Fulham. Mitrovic, han er varm, bortset fra en stor karantæne. Så den ramte jeg ikke helt, den med Fulham. Det kan også være svært at ramme, babe. Okay.
Fulham, men i hvert fald Fulham rykker ikke ned, så det var i hvert fald godt. Det var i hvert fald varmt, ikke? Jeg siger, at Brentford rykker ned og sådan noget. Det er nok helt galt, ikke? Okay, videre. Videre, ikke? Så har vi Newcastle her, som jeg siger til at blive 10'er, ikke? Newcastle skal blive 10'er, mine damer og herrer. Og hvis man ikke ved det, så blev Newcastle, så kom Newcastle på 4. pladsen, ikke? Og det, vi ved jo godt, at Newcastle på et tidspunkt nok skal vinde mesterskabet og så videre, men jeg tror alligevel, det var for tidligt, at Newcastle, de skulle støde. Altså Newcastle og Arsenal, det er jo over to helt store overraskelser. Jeg var ikke klar på, at Newcastle skulle virkelig, virkelig støde den her sæson. Det var jeg ikke klar på, Babbe. Men de har overrasket alt og alle, men igen, baggrunden, det kommer på med, de er verdens suveræn rigeste klub. De har meget olie nede i Mellemøsten, men Saudi er dem, der har mest, ikke? Så ja, det er meget, meget trist. Det er ubehageligt, ikke? Fordi at hvis det havde været Leicester, der har haft de her penge her, så var Leicester, der har ligget heroppe. Du ved, det er jo ikke fordi, at Newcastle kan noget, som Leicester ikke kan. Du ved hvad, det handler kun om pengene. Så det er virkelig, virkelig ærgerligt, ikke? Okay, Newcastle står hjemme. Okay, vi gør det, hvor jeg tager den frem og tilbage der. Det gør jeg bare ikke finere. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det, okay? Newcastle på 10. pladsen, det var en jernbødning, ikke? Det var en jernbødning. Og hvad så den næste? Southampton? Ja, Southampton tror jeg ikke rykker ned. Dem har jeg sat på, på 13. pladsen. Og Southampton, åbenbart det dårligste hold i år. Stensikker nedrykning, ikke? Det er jo ikke så godt, Babbe. Det er lidt ærgerligt, både Leicester og Leeds og Southampton rykker ned. Det er det egentlig, ikke? Jeg er meget tilfreds med, at Everton bliver oppe. Jeg synes, Everton ville være virkelig mærkeligt i første division. Vi skal jo også have Everton mod Liverpool og sådan noget. Det giver jo lidt lækkert, det ved jeg ikke. Bortset fra, at Liverpool er meget bedre end Everton, så skal vi stadig have det deroppe. Det har vi brug for, du ved, ikke? Så stor hjernebrydning her med Southampton. Det var svært, Babbe. Southampton på sidste pladsen. Det var svært at forudse. West Ham. Hvor ser det West Ham? Nej, oj! Okay, West Ham ikke på toppen. Nej, okay. Heller ikke her. Nej. West Ham har skuffet. West Ham kommer på 7. pladsen. Ja, jeg sætter West Ham på 7. pladsen, Babbe. Og det er fordi, at i forår sidste sæson, der var de rigtig gode. Og West Ham i år, Babbe, på 14. pladsen. De var også lidt på ryggen ned ved West Ham. Det var de. De er så i, hvad siger, det er Conference League finale West Ham, men en skuffende sæson for West Ham. Og altså, den trup, de har, det er altså faktisk en benegal trup, så der burde de altså... Der burde de altså slutte højere op i West Ham. De har altså en fremragende trup, ikke? Og så har de også på stadion. På stadion, så der rammer sig på stadion, så kommer der de der bobler der, ikke? Så det er skuffende for West Ham. Skuffende West Ham. Okay. Hvad har vi så? Det er ikke meget, vi rammer, vel? Okay. Wolverhampton har jeg sat hernede på 12. pladsen, har jeg sat Wolverhampton. Okay, rammer den? Ja, okay. Så begynder vi at være der. Wolverhampton blev 13. 3 point fra 12. pladsen. Så det er altså meget, at Chelsea skulle tabe en kamp mere. Så havde den været der. Der er lige noget forskel, ikke? Så der rammer vi den simpelthen. Wolverhampton, det er en lotto-coupon, ikke? De har jo altså... Wolverhampton, det er jo det portugisiske B-landshold, eller C-landshold, som spiller. Det er jo nærmest kun portugiser, der spiller på det hold der. Det er lidt mærkeligt, ikke? Men sådan er det. Godt ramt med Wolverhampton. Den er jeg meget tilfreds med, Babbe. Den er jeg rigtig tilfreds med. Og hvad har vi så? Hvad er så det næste? Hvad tager vi så? Arsenal. Okay. Arsenal er jo guder, ikke? Og jeg sidder og joker her med Arsenal, at de kan ikke ramme den, vel? Lad os se, hvor vi sætter Arsenal. Det kan vi selvfølgelig ikke huske. Hvor sætter vi Arsenal, Babbe? Hvad bliver det? 5. pladsen. 5. pladsen. Ikke? Ja, jeg tror, jeg sætter på 5. Ja, det betyder, at det som jeg siger her, det er, at Arsenal kommer på 5. pladsen. Jeg har United som 6, kan jeg allerede godt afsløre nu, ikke? Men Arsenal, mine damer og herrer, det eneste hold, som har budt de forfærdelige mennesker op til dans. Arsenal, igen, klappe kage. Hvor er det flot, baby. Hvor er det godt, Arsenal. De vinder også sidste kamp her 5-0. Ikke? Det er ligegyldigt. Men Arsenal, de kan ikke gøre det meget bedre end det her. Altså, jeg tror ikke på Arsenal næste sæson. Jeg tror ikke, Arsenal næste sæson kan udfordre dem så meget. Og ligge, hvor langt var det, Arsenal lå i der? Altså, var det 271 dage, tror jeg, de lå i der, Arsenal. Jeg håber, Arsenal vinder næste år. Det klarer det selvfølgelig. Hvis United vinder, så er det selvfølgelig nøgen på rådpladsen. Det er klart, men ja, det tror vi ikke på, vel? Det vigtigste for næste sæson, det er bare, at emiraterne ikke...
du vidste godt, du vidste godt, at det ville vinde. Du vidste godt, at til sidst ville det gå galt for Arsenal. Det er jo det, vi må håbe næste år, at de får en masse dårlige resultater i Emiraterne, og de på en eller anden måde går ned. Vi må håbe, at De Bruyne han er skadet i 5 år. Altså, det må vi håbe på. Altså, du ved ikke. Vi håber på, at Gündogan han ikke spiller mere. Vi håber på, at Bernardo Silva han også skifter væk. Og så videre. De har heller ikke lyst til at være der jo. Du ved, hverken Gündogan eller Bernardo Silva. Du ved, altså, når man mener med at skabe Emiraterne, du ved, det er ligesom at vinde franske liga med PSG, eller vinde med at skabe med Bayern. Du ved, det betyder ikke noget. Du ved, det er ikke noget værd, vel? Det er det ikke. Især ikke, når man har så mange 115 charges imod. Så, vel? Så Arsenal blev 2'er, og vi predictede dem til ikke at være gode nok. Men der blev vi altid overrasket. Det har været fremragende for Arsenal. Det har det været igen. Klappe, kage. Hvad skulle vi have gjort uden Arsenal denne sæson? Hvad skulle vi have gjort uden Arsenal denne sæson? Så har det været fuldstændig vanvittigt. Røvsygt. Ikke? Det havde det. Så tak til Arsenal igen. Arsenal, nogle fucking guder. Det må vi erkende, ikke? Okay, så går vi videre. Hvad siger jeg så? Hvad har vi så? Så tager jeg, Emiraterne. Ja, Emiraterne her. Og Emiraterne på andenpladsen. Ah, de kommer nok helt op, må ikke de gør det? Ja, Emiraterne kommer helt op, fordi det er så fucking røvsygt. De har vundet nu 6 ud af de sidste. 6 ud af de sidste. Eller 5 ud af de 6 år har de vundet, ikke? Og ja, det er røvsygt. Der er ikke noget, der kan gøre noget mod dem. De snyder og bedrager, og de er nogle fordommerhjælp osv. Så ja, det kommer til at fortsætte, baby. Det gør det, ikke? Emiraterne op på toppen, baby. Så det var selvfølgelig nemmere at predikte. Det kommer vi også til at predikte igen. Hvis man predikter andet, så er man helt væk. Vi havde jo vores gode ven Krause, som han sagde, at Liverpool de havde sulten. Hvis man ser hans predikten for sidste år, at Liverpool de havde sulten. De havde simpelthen sulten Liverpool til at ramme toppen. Ja. Ja. Der er vi nu, så han nok rimelig sulten. Og hvad så? Hvad har vi så, baby? Lad os se, hvad vi har. Ikke? Okay, United. Jeg sætter United der. Okay. Jeg siger United der. Ja, men jeg tror, jeg rykker den. Jeg tror, jeg rykker den, baby. Jeg er rimelig sikker på, at jeg rykker den. Lad os se. Sådan der. Jeg predikter United til at blive 6'er. Jeg predikter United til at blive 6'er. Okay, det gør jeg. Jeg predikter United til at blive 6'er. Og United blev 3'er. Så det er et stort mirakel, baby. Det skal vi huske på. Det er et fuldstændig vanvittigt mirakel, at United blev 3'er. Det er et sindssygt mirakel. Der har været kaos i klubben. Der har været Ronaldo helt væk. Altså, det var Ronaldo, han har været helt smadret. Man har simpelthen, du har fået Maguire ud af holdet. Nu spiller han godt nok i går. Maguire ud af holdet, han er altså, han er femte valg nede i forsvar. Han er femte valg, baby, ikke? Så det er rigtig, rigtig godt. Og McTominay starter ikke mere end, han starter ikke ind mere. Han har spillet fint med McTominay i år. Faktisk, det har været egentlig været okay. Man har vundet Carabao-koppen. Man er i finalen i FA-koppen. Og allervigtigst her, man er altså gået fra 6. pladsen til 3. pladsen. Det er fremragende. Og man har kun tabt én kamp hjemme. Og det var den første kamp, hvor man mødte Brighton. Hvor man tabte på hjemmebane. Og så man startede jo tabt til Brighton. Og så var det 4-0 til Brentford i anden kamp. Det var den start, man havde, og der snakker vi om, at United vil rykke ned, jo. Ikke? Så det har været godt for Ten Hag. Der har været de der svipser, du ved, med 7-0 til Liverpool og andre skrælle resultater, der har været, hvor man har fået den brutalt. Men det er et mirakel, at han har fået kommet på 3. pladsen med en afdanket Martial. En så dårlig Martial på toppen, og med en Weghorst, som har scoret 0 Premier League-mål. Som har spillet rigtig, rigtig mange kampe fra start. Han har også rykket væk kurs ned på 10. plads. Eller på 10. position og så videre. Det har altså været, det har været et mirakel, det han har lavet her. Han har simpelthen ikke nogen angriber. Han har Martial, som er så dårlig. Væk kurs, som er helt væk. Så har Rashford spillet på troppen. Så man har fået Antony ind, som han gør det okay, men han er ikke så varm vel. Sancho har ikke været varm vel. Så har man så en Garnacho og så videre. Ikke, altså det. Du kan også godt se, hvor meget mål man har scoret, ikke? Altså, man har scoret færre mål i top 6 her. Du ved ikke, Brighton har scoret langt flere mål. Liverpool langt flere mål. Newcastle 10 mål mere end United. De har simpelthen ikke kunne score, vel? De har simpelthen ikke kunne score nok, fordi de har ikke rigtig nogen angriber. Det er kontramål og
det er rent Casemiro viljemål, der blev scoret på, du ved, ikke tilfældig bold, der blev rettet af, og så en gang imellem en genialitet for Sancho, du ved, og så en gang han Anthony også scoret på en genialitet, du ved, ikke, altså det, man har brug for virkelig, virkelig en world champion, når han får den derinde, så scorer han, du ved, ikke, man skal have en Kane derinde, eller et eller andet, du ved, ikke, så at United får tredjepladsen her, det er et stort mirakel, det er et fremragende arbejde, han har lavet til en hak, og ja, det er klart, når man starter sæsonen med at tabe to, så er man selvfølgelig helt nede, og så skal han selvfølgelig fyres, det er klart. Ikke? Og når man taber 7-0 til Liverpool, så skal han selvfølgelig også fyres. Men med det angreb, han har haft, der er det et mirakel, det han har fået lavet. Det må man sige. Og forhåbentlig så ryger Maguire og så videre ud her i løbet af sommeren. Det håber vi på. Det kunne være varmt. Så alt i alt meget, meget tilfreds. Det har ikke regnet med, at jeg vil få top 4. Og jeg har slet ikke regnet med, at de vil få, hvad hedder det... få tredjepladsen, det har jeg slet ikke regnet med. Det er klart, det er langt fra, hvor jeg skal ligge, men det er en start, man kan ikke springe så langt, mindre man hedder Arsenal. Du ved, hvad? Så ja, det er meget godkendt. Det er fremragende, det han lavede til en hak, og nu må vi se, hvad der kommer til at ske. Ikke? Vi må se, hvad der kommer til at støde. Ikke? Det må vi se, hvad er. Vi må se på næste sæson, der er lang tid til. Der er virkelig lang tid til. Det er ret ærgerligt. Ikke? Det er ret ærgerligt. Godt, jeg satte United på 6. pladsen, men fik 3. pladsen, okay, det var ikke så godt ramt. Vel, så det, altså, indtil videre, hvor meget rammer jeg, ikke? Jeg har ramt Emiraterne, og så har jeg ramt Aston Villa og Brighton, den er forholdsvis tæt på, hvor Hampen er tæt på, ikke, og ellers er der ikke så meget ramt. Ellers er der ikke så meget ramt, Baba. Det er der ikke, vel? Det er der ikke. Lad os gå videre. Liverpool på 2. pladsen, stensikker 2. plads, ja, ikke? Og jeg siger i videoen, at lige så snart Liverpool de får en skade, så kommer det til at gå galt. Ikke? Jeg var helt sikker på, at Liverpool ville udfordre Manchester City mest. Det er Liverpool på 5. pladsen. En katastrofal sæson for Liverpool. Det må vi erkende. I forhold til det, vi har vendt os til, så har det været en katastrofe. Ikke? Mané røg jo til Bayern, og det har også været en skuffelse. Ikke? Det er klart. Så har Luis Diaz været rigtig meget skadet, Shota har været rigtig meget skadet, og de startede også med Darwin Nusses, han kommer ind og gav en skalle til Joachim Andersen, hvis I kan huske det, ikke? Så det var ikke så godt, det var vel Darwin Nusses, ikke? Og han koster 100 millioner, så jeg synes egentlig, Darwin Nusses har gjort det okay, jeg ved ikke, om han har forventet, at han ville gå fuldstændig meget. Jeg synes, han gjorde det okay, Darwin Nusses, Gakpo har også gjort det okay. Spørgsmålet om Liverpool kan komme tilbage til de helt store næste sæson. Det bliver meget spændende. Ikke? Firmino ryger væk nu. Firmino er færdig jo, ikke? Og Milner, han ryger til Brighton. Ikke? Og så er der jo det der med Trent. En gang imellem er han genial, ikke? Og så en gang imellem er han helt væk. Forsvaret begynder at sejle nu. Van Dijk, han er ikke et monster mere. Han er stadig okay, men der er også et par swipsere der, ikke? Så er spændende at se, hvad Liverpool kan lave næste sæson. Men ja. Det bliver nok ikke noget mesterskab for Liverpool næste år. Det gør det nok ikke. Det gør det ikke, vel? Men jeg forventer Liverpool top 4 næste år. Det gør jeg 100%. Det gør jeg. Altså, jeg beskår for Liverpool kommer top 4 næste år. Det gør jeg. Det vil jeg sige. Så ja, en katastrofe for Liverpool. Det må man sige. Og miste Champions League, det er jo ikke varmt. Det er jo ikke godt, vel? Men Liverpool, altså, man skal huske Liverpool. Men man skal huske at tage Liverpool for hvad de har gjort. De har udfordret Emiraterne i mange år, og det er de eneste, der har vundet mesterskabet her for nylig, ud over Emiraterne. Så vi skal være glade for Liverpool, selvom det er Liverpool selvfølgelig stor rival til United. Så skal vi sætte stor pris på Liverpool, og vi håber også, at de kommer tilbage. Og så længe der var et andet hold, Emiraterne vinder, så bliver jeg så glad. Ikke? Men det tror vi ikke på, vel? Kæmpe, kæmpe, kæmpe skuffende for Liverpool. Det var fint nok, at Champions League de røg ud til de var ude til Real Madrid, det var fint nok, det var okay, det var ikke, det var så dårligt var det heller ikke, det er klart, det tager 5-2 og så videre, ikke, men så dårligt var det heller ikke, de havde ikke niveauet, vel, så dårligt var det heller ikke for Liverpool, vil jeg sige, så dårligt var det ikke, vel, okay, hvad har jeg så, er det Everton, jeg har sat Everton til at rykke, til og lige præcis lige op, okay, lidt over, ikke, og de klarede den til aller sidst, det var sidste år, der klarede den også til aller sidst Everton, så jeg satte den til jeg satte den til 15. pladsen. 15. pladsen og de fik 17. pladsen. Og det var 3 point. Så det er godkendt. Jeg er glad for Everton ikke rykker ned. Det vil sige, jeg synes trods alt er vigtigt at de bliver oppe. Jeg skal sige, hvad vi ellers har. Leeds.
Jeg har lige til lige akkurat at blive oppe. 17. pladsen har sat den til. 17. pladsen har sat den til, og de fik 19. pladsen. Så det var ærgerligt, og det var også ærgerligt med danske briller, at Rasmus Christensen rykkede ned. Vi må se, om han skal spille Champions i næste år. Det er jo forfærdeligt, hvis han skal have det, ikke? Så ja, Leeds der, og hvad har vi ellers? Så har jeg sat Crystal Palace til at blive på 12. pladsen. Det er det 12. pladsen. Okay. Crystal Palace på 12. pladsen. Skal vi se, hvor at de landede. 11. pladsen. Så det var okay. Det var godkendt. Det var godt ramt. Det var fint. Det var godt bagbæ. De har fyret jo Vieira, ikke? Har de fyret jo. Ikke? Og så ind med Roy Hodgson her. Altså 75, bagbæ, tror jeg det er. 75, det er forholdsvis meget. Og det synes jeg, at han skal køre en sæson mere. Ikke? Vi har jo stadig gjort Kim Andersen i Crystal Palace. Så ja, det var okay ramt det der. Det var godkendt. Det var godkendt, ikke? Ikke dårligt. Ikke dårligt. Og Tottenham. Ja, hvor siger jeg? Jeg ser Tottenham i top 4 jo. Jamen, de kommer jo i top 4 Tottenham. Det gør de. Jeg sætter dem til... Er det 3. pladsen? Det gør jeg. Jeg sætter Tottenham på 3. pladsen. Tottenham 3. pladsen, baby. Tottenham 3. Og bliver 8. Ups. Ja, men Tottenham, det er, altså det er jo gale hus. Ikke? Det er klart, det var ikke så varmt for Tottenham. Det var den ene dag, så er det stor sejr, og den næste dag, så er det som sagt 5-0 mod Newcastle efter 21 minutter. Det ja. Det hele store falder med Kane i den klub. Og nu må vi se, om han forlænger. Jeg tror som sagt stadig, at Kane han forlænger med Tottenham. Det tror jeg stadig, han gør. Jeg tror ikke, der er nogen chance for at skifte til United. Det er klart at få Kane ind for United nu, så kan man ja, så kan man score en masse mål. Du ved ikke, det kunne være varmt, men jeg tror ikke, han skifter. Han har et år tilbage i kontrakten, så er lige i missen. Han skal jo ikke sælge. Men Tottenham, Galehus, Conte, som forlod svinede klubben og forlod klubben. Ikke? Han sviner dem jo på fuld linje, Conte, den her sæson. Giv os det. Hvordan han kan give fuldstændig dem op, fordi han siger, at de har ikke mentaliteten. De er ikke klar til at spille under stress. De er ikke klar til at, de er klar til at yde alt. Vel? Og hvis spillerne ikke er klar, altså hvis du ikke er klar til at dø på banen, hvis du ikke er klar til at ofre livet, så kan du ingenting i fodbold. Så skal du selvfølgelig også kunne andre ting, taktisk og så videre. Det skal du også kunne, ikke? Men hvis du ikke er klar til at løbe solen sort, hvilket Conte han siger, at det er de ikke klar til Tottenham, og de er ikke klar til, de kan ikke klare presset, når de spiser til. Vel, og så hvis du ikke er der mentalt, jamen, så kan du ikke komme op og støde. Det kan godt være, at Tottenham får top 4 næste år, men det er svært at se. Sådan han er også faldet i niveau. Højbjerg er faldet i niveau og så videre, ikke? Og så ja, så ser det svært ud i Tottenham. Tottenham-syndromet fortsætter, ikke? Og de rammer ikke meget Tottenham. Spændende at se, hvordan Tottenham kommer til at støde næste sæson, men top 4 bliver nok ikke til. Men jeg har så sat Tottenham på 3. pladsen, baby. Og den ramte jeg altså ikke. Og så er det Chelsea her. Chelsea på 4. pladsen. Chelsea, mine damer og herrer, på 4. pladsen. Og det kan godt være, at Tottenham er dårlig, men Chelsea, mine damer og herrer, slutter på 12. pladsen. Hvem havde regnet med, at han ville fyre Tuchel? Hvem havde regnet med det? Det var for dumt, jo. Han ville have sin egen mand ind, og så har de købt Enzo for en psykopat penge. Mudryk for en psykopat penge. Han har købt til højre og venstre. Det er et gale hus i Chelsea. Potter kommer ind. Han bliver fyret. Han kunne lige så godt beholde Potter i stedet for Lampard. Altså, der er ingen grund til at fyre Graham Potter. Du ved. Men altså, jo, det var der jo. Der var grund til at fyre ham, fordi det var så vanvittigt. Men Lampard kom ind, og det blev ikke bedre. Det blev sådan set kun værre under Lampard. Så ja, Pochettino bliver offentliggjort her med et par dage, og så så shit, man, så skal vi se Chelsea. Han må ikke blive fyret jo på Tino. Nu må de ikke fyre ham. Selv slår 10'er, så må de ikke fyre ham. Altså, det må de jo ikke. Spændende at se, hvad de store gutter beslutter i Chelsea, fordi at shit, man, det er fandme dårligt. Chelsea overskuffelse på 12. pladsen. Jeg har sat den til 4. pladsen. Det kunne ikke være længere væk. Kæft, bare det var dårligt. Og United mødte jo Chelsea her for nogle dage siden, hvor United ikke var særlig god og vandt stensikker 4-1. Så hvad? Altså, de er helt væk, Chelsea. De er helt væk, ikke? Så ja, Chelsea på 4. pladsen. Og så så er det Leicester. Ikke? Jeg sætter Leicester her på en 5. plads. Har jeg sat Leicester? Og Leicester rykker ned. Jeg satte Leicester på 5. plads. Og de rykker ned. Så det var ikke så langt væk. Det var faktisk kun 5 point fra. Så
Så det var udmærket ramt, men altså, det er forfærdeligt, det rykker ned i Leicester, så hvad Premier League for en år siden. Det er ærgerligt, det synes jeg er ærgerligt, ikke? Og så til allersidst, så har jeg taget Brentford til at rykke ned på sidste pladsen. Jeg ved, at, nu er det ikke så vigtigt her, men jeg har sat Brentford til at rykke ned, bebe. Det jeg siger i videoen, det er, igen, og du kan se den her video, den er 25 minutter, hvis jeg skulle høre, hvad jeg selv sagde der, så ville videoen blive over en time. Så derfor så kommer vi ikke til at høre det, vel, så man kan jo vende og se det, hvis man nu har lyst, ikke? Så ja. Brentford, jeg sagde, at det er en anden sæson, og der er det rigtig, rigtig svært, når først man kommer op, og man skal etablere sig. Men man må bare sige, at Brentford, de kan slå alle, når som helst, hvor som helst. De vandt United 4-1, de vandt også over Emiraterne. I en vigtig kamp, du ved, der vandt de 2-1, ikke? Ivan Toney, Betting Gooden scorede vist 2 kasser der, de scorede vist til sidst, og vandt de så også over Emiraterne i grå. Det skal man tage sig seriøst, de havde vundet. Men de er pissehavn faren i Brentford. Han er et geni. Thomas Frank, det han laver i Brentford, det er sindssygt, det de laver trænerteamet derovre. Det er det, virkelig. Det er sindssygt. Jeg tror, de har det mindste budget. Nu kommer Luton, som nok har et mindre budget. Det er sindssygt, det han laver, Thomas Frank. 9. pladsen. Jeg ligger mig fladt ned og siger, at jeg fik en hjernblødning, og så er det Brentford dernede. Jeg ligger mig fladt ned, Beppe. Jeg er helt væk. Okay? Så lad os se, hvor mange vi har ramt. Okay? Sådan her ser det ud. Ikke? Sådan her ser det ud, Beppe. Lad os se, hvor mange vi har ramt. Okay? Lad os se, hvor mange vi har ramt. Lad os se, hvor mange vi har ramt præcis. Okay, jeg fjerner lige her. Ikke? Vi har ramt... Nu tager vi det ikke lige op, vel? Okay. Jeg har ramt Emiraterne. Emiraterne ramte jeg. Og så... Liverpool har ikke ramt. Tottenham har ikke ramt. Chelsea har ikke ramt. Arsenal har ikke ramt. United har ikke ramt. West Ham har ikke ramt. Aston Villa har heller ikke ramt. Brighton har heller ikke ramt præcis. Vel, nu snakker vi præcis. Newcastle har ikke ramt. Wolverhampton har jeg heller ikke ramt. Det har jeg sagt 11. pladsen. De blev 13. Crystal Palace er 12. pladsen. De blev 11. Så den har jeg ikke ramt. Og Southampton har ikke ramt. Everton har heller ikke ramt. Leicester har ikke ramt. Fulham har ikke ramt. Leeds har ikke ramt. Bournemouth har ikke ramt. Nottingham Forest har ikke ramt. Og jeg tror, at vi skippede Nottingham Forest. Ja, den kommer til at skippe. Det er jeg ked af, ikke? De blev 16. Og Brentford har ikke ramt. Så jeg har faktisk kun ramt én, hvad? Jeg har faktisk kun ramt én, og det er Emiraterne. Det er den eneste, jeg har ramt. Sådan med præcist. Der har været nogen, der har været tæt på. Det er der. Men ellers så er det den eneste, jeg har ramt. Det er Emiraterne på toppen. Ellers så har jeg ikke ramt noget. Det var ærgerligt, Beppe. Det er svært. Det er meget svært at ramme med præcis. Det er det. Emiraterne, det er nemt. Det er den nemmeste, de vinder også igen næste år. Så ja. Men jeg synes godt, vi kan tillade os at være lidt skuffet over min prediction her. Den var ikke tæt på. Men det er klart, at hvordan ser man ud for om et år? Måske har jeg tabt 30 kilo om et år. Måske er det en sixpack. Du ved. Hvem ved? Men du kan ikke vide det. Du ved ikke, hvem du er om et år, vel? Sådan så det ud, Beppe. Vi ramte. Ikke en. Tottenham var helt væk. Chelsea var helt væk. Liverpool, den var også langt for at ramme. United var langt for at ramme. Arsenal var langt for at ramme. Og så videre, så videre. Ikke? Newcastle var langt for at ramme. Mine damer og herrer. Og det er derfor, vi ser Premier League. Fordi at alt kan ske, undtagen op i toppen, som jo er det vigtigste. Så det eneste, vi ønsker i Premier League, det er, at vi kan få lidt mere spænding op i toppen. Ikke? Vi slutter videoen af med at klappe kage og sige tusind tak til Arsenal for at have reddet sæsonen. Så er der FA Cup-finalen tilbage. FA Cup-finalen tilbage mellem United og Emiraterne. Og så håber vi selvfølgelig på, at Emiraterne ikke vinder den. Det er klart. Og så håber vi selvfølgelig også på, at Inter, de støder i Champions League-finalen. Mine damer og herrer, vi predikter Premier League igen. Om 2,5 måneder, dagen før, eller 2 dage før, eller 3 dage før, eller et eller andet, før Premier League starter, så laver vi en video med det, ikke? Tak fordi man følger med her på kanalen. Det er varme tider. Vi fortsætter på fodboldkanalen. Igen, jeg beklager, at der ikke er kommentarer på, men det er sådan, det fungerer bedst for mig. Jeg ramte kun rigtigt på en position rammer rigtig, Beppe. Kun en. Det er ubehageligt. Vi ses.
transferlækkerheden, den støder, og jeg tror også, der kommer video op i dag med transferheden. Må det ikke, der gør det. Men vi fortsætter med at få videoer hver evig eneste dag.